I flere måneder blev hun bestjålet uden at vide det. Først da hun fik et brev kort før jul, fandt Susanne Hausgaard ud af, at en anden person havde stjålet hendes identitet. Så er der det her brev fra noget, der hedder Ikano Finans. Og jeg tænker, jamen det er bare en reklame. Men jeg kan jo lige se, fordi der stod jo mit navn i den, så jeg tænker, jeg åbner den lige. Brevet kom fra et firma, der låner penge ud. I brevet kunne Susanne Hausgaard læse, at hun skyldte firmaet 10.260 kroner, der skulle betales tilbage med det samme. Så jeg tænkte, jamen det må være fejl, og du ved, så tjekker man lige navn igen og adresse. Jamen det er jo rigtigt nok, det var jo til mig, det her brev. Susanne Hausgaard meldte sagen til politiet og fik at vide, at der nok bare var sket en fejl. Men få dage senere blev hun sikker på, at noget var helt galt. Jeg får det næste brev fra det andet firma, og der har jeg så lånt 15.000 kroner, kunne jeg se. Hun ringede med det samme til lånefirmaerne. Og siger, jeg har bare ikke lånt de her penge. Ja, fik jeg jo bare at vide. Altså, den er god med dig, og sådan noget. Så siger jeg, det har jeg ikke. Susanne Hausgaard stod nu med en gæld på 25.000 kroner, og hun følte, at alle mistænkte hende for selv at have lånt pengene. Jeg var frustreret og rigtig ked af det. Jeg græd rigtig meget i den periode, fordi hvorfor kunne folk finde på at gøre sådan noget mod mig? Men så skete der noget, der underbyggede Susanne Hausgaards forklaring om, at hun ikke selv havde oprettet lånene. Hos politiet i Skive strømmede det pludselig ind med anmeldelser fra folk, der havde fået opkrævninger for penge, de ikke havde lånt. De har begyndt ikke andet noget som helst. Altså lige pludselig så har der jo ligget nogle rykker fra de pågældende kreditselskaber i deres postkasse. Politiet stod uden spor, men mente, at nogen havde stjålet Susanne Hausgaards identitet. Han siger, jamen det kan være din bedste veninde, der har gjort det her måde, og du måske har givet hende nøglen, du har været på ferie, og hun skulle tømme postkasse eller et eller andet. Så siger jeg, det kan det ikke, jeg har ingen fjender. Susanne Hausgaard indledte sin egen efterforskning. Hun fik lånefirmaerne til at sende kopier af låneansøgningerne. Gerningsmanden havde udfyldt ansøgningerne med hendes CPR-nummer og med hendes lønoplysninger og forsøgte at låne 30.000 kroner. Firmaet bevilgede kun et lån på 10.000, som nu var brugt. Susanne Hausgaard kontaktede igen firmaerne. Jeg spørger dem, hvad skal I bruge som dokumentation for, at man kan låne penge hos jer? Og så siger han, det er 2 lønsedler. Og så siger jeg, jamen, hvad for nogle lønsedler har I så af mine? Jamen, det var så september-oktober måned. Og så, jamen, da jeg har lagt på, så er jeg inde og kigge i min map, og ganske rigtigt, det er de 2 lønsedler, der mangler. Ja, så blev det hele faktisk bare sort for mig. I den lille by rygtedes det hurtigt, at op mod 20 personer havde fået stjålet deres identitet, ligesom Susanne Hausgaard. Og i svømmehallen opdagede bestyreren af kafeteriet, at en kvinde brugte svømmehallens mønttelefon til at tale om pengesager. Vi havde en mønttelefon til at hænge her, som hun snakkede i 3-4 gange om dagen. Det, der undrede mig ved, at hun var her så mange gange om dagen, det var jo, at alle folk bruger deres mobiltelefoner. Så det undrede mig, at hun brugte en mønttelefon. Det er kvinden på billedet her, der var under mistanke. Det var hende, der ringede fra mønttelefonen, og politiet rettede deres fokus mod hende. Efterforskerne havde nu i alt 24 sager med stort set samme forløb. Men de vidste ikke, hvordan den 40-årige kvinde fik fat i de personlige oplysninger, eller hvordan hun valgte sine ofre. Meget bekendt er der ikke noget mønster i det. Det er tilfældigt udvalgte. Ikke nødvendigvis folk, hun har kendt i forvejen, men nogen har hun kendt i forvejen. Susanne Hausgaards efterforskning fortsætter. Hun kontaktede sit postbud, fordi hun i en periode ikke havde fået sin post som normalt. Postbuddet sendte hende denne seddel, der blev et vigtigt spor i sagen. En midlertidig adresseændring. Jeg kiggede selvfølgelig efter, om jeg kunne genkende noget, men det var der jo bare slet ikke. Altså, jeg kan slet ikke genkende den der skrift der. Så jeg farer jo på posthuset for at høre, hvad det er for noget, om man bare kan ændre en adresse, uden at vise noget legitimation eller dokumentation eller noget. Jamen, det kan man godt. Okay. Altså, så kunne jeg ligesom se, at jeg er egentlig inde i et eller andet stort nu, og jamen, jeg vil ikke blive forbavset, hvis det næste brev, der kommer, så er det 100.000, jeg skyldt væk. Den 40-årige kvinde, politiet mistænkte for at stå bag identitetstyverierne, ringede altså kun fra mønttelefoner og brugte aldrig sine egne oplysninger, så politiet havde ingen beviser mod hende. Men så begik hun den fejl, der afslørede hende. Ja, det afgørende var, da hun begyndte at overføre penge til sin egen konto.
Med det klare bevis var politiet sikre på, at de havde fat i den rigtige gerningsmand. Men de vidste ikke, hvordan hun fik fat i ofrenes personlige oplysninger. Derfor besluttede de at overvåge kvinden. Og så begyndte vi at efterforske den nye række forhold, ligesom vi efterforskede det tidligere. Hun ville ikke rigtig erkende, og til sidst så, for at få det afgørende, begyndte vi at observere mod en postkasse, hvor der var ændret navn på. Politiet holdt øje med opgangen her, midt i Skive. Den 40-årige havde udvalgt sig en række ofre og omdirigerede deres post til postkassen her. Den blev ikke brugt, fordi den lejlighed, den hører til, stod tom. Hver gang der kom post med lønsedler, kontoudtog eller andre oplysninger med CPR-nummer på, brugte kvinden de oplysninger til at oprette lån i andres navn, uden de opdagede det. De kontokort og pindkoder, hun bestilte, landede også i postkassen, så ofrene opdagede intet, før pengene var brugt. Det gik godt i flere måneder, men denne gang lå politiet på lur. Da den 40-årige hentede den stjålne post, blev hun anholdt på fersk gerning. I hånden havde hun et nyt kreditkort, oprettet i en andens navn. Hvordan vil du beskrive den her type kriminalitet? Jeg synes, den er meget fantasifuld, og den har jo også virket i en vis grad. Det har åbenbart virket rimelig nemt for hende, for hun har jo taget identiteten på en række personer, og så det kan man vel godt tyde om, at det må have været nemt. Ellers så har man bare haft en fornødende frækhed til det, og så kan alt jo næsten lykkes. Det var altså en simpel adresseændring, der gjorde, at den 40-årige kvinde kunne oprette lån i Susanne Hausgaards navn. Præcis som hun gjorde det mod en række andre i lokalsamfundet. I retten tilstod den 40-årige kvinde i alt 30 tilfælde af bedrageri, hvor hun havde udnyttet andres identitet. Hun forklarede, at hun gjorde det, fordi hun ikke kunne klare sig for den kontanthjælp, hun fik. Kvinden blev idømt 4 måneders betinget fængsel og skal betale en erstatning på i alt 87.858 kroner. For Susanne Hausgaard er dagligdagen nu vendt tilbage, men hun er stadig mærket af sagen. Altså, hun tænker ikke over de konsekvenser, det har haft for mig. At for hende har det jo været nemme penge, men for mig har det jo faktisk det har da taget hårdt på mig. Altså, blandt andet det der med, at jeg ikke rigtig stoler på noget, og jeg er altid mistroisk.